Det her det er læremiddelsanalyse af en bog, der hedder Matematik i 9. Grundbog, der er skrevet tilbage i år 2001 af Hans Jørgen Bæk, Lona Graf og Niels Jakob Hansen. Jeg vil kigge på et kapitel i den her bog, som hedder Brøker og decimaltal. Det er et kort kapitel på 3 sider, som går ud på at regne med brøker og decimaltal. Og derfor kan vi se, at jeg har slået op her på færdighedsmålene, hvor vi er i fase 1 i tal og algebra, som hedder, eleven kan anvende decimaltal, brøker, procent. Og eleven har viden om sammenhængen imellem decimaltal, brøker og procent. Det her det drejer sig så bare om decimaltal og brøker, og procenter er ikke med i det her kapitel. Jeg vil starte med at kigge på målperspektivet og den faglige progression i kapitlet, og det målstyrede arbejde, som man kan bruge den her bog til. Og derved fra har jeg valgt tre opgaver. En i startet af kapitlet, og en i slutningen, og så en inde imellem, hvor man sådan kan se, hvordan bogen den arbejder. Og det gør den meget abstrakt, hvis vi starter med at se den første her. Så viser det, den lægger op til, at man snakker i klassen om hvordan man omskriver brøker til decimaltal. Der er en opgave på 7 brøker, som de gerne vil have, at man skal omskrive, og efterfølgende se, om eleverne nu har fået det samme, og hvordan de er nået frem til det, og man kan snakke om det. Og det er simpelthen fra brøk til decimaltal, som man starter med. Fra decimaltal til brøk kommer der senere en opgave med, hvor man igen laver en opgave her, hvordan man kan omskrive decimaltal til brøker, altså omvendt, altså hvad det betyder 100 og 1000 dele og 10.000 dele og så videre. Og så længere nede er der et eksempel, hvordan man kan omskrive decimaltal til præcise brøker, og hvordan man i sidste ende kan forkorte dem. Det allersidste i kapitlet, der lægger det op til, at man lige følger op på, hvad man har lært af kapitlet, hvordan man omskriver begge veje, og til sidst, hvordan man kan skrive det i sin formelsamling, så man kan tage det med til eksamen og kan løse opgaverne der. Det er den faglige progression, altså at man går fra at have decimaltal, man kan omskrive til brøker, man kan omskrive til decimaltal, og hvordan man løser opgaverne med det her, og får det puttet på formel, så man i sidste ende kan bruge det til en eksamenssituation. Så det næste vil vi kigge på fælles mål og midler, fra det konkrete til det abstrakte. Og til det har jeg valgt fra kapitel 3 i fælles mål og midler, som vi har fået udleveret, og kigge på den her model, som går fra det kropslige måde at lære på, og så op gennem genstandmæssigt, billedligt, diagrammer, sprogligt og symbolsk, altså fra det konkrete til det abstrakte her i matematikken. Og det vil jo sige på en eller anden måde komme igennem, hvad man bruger matematik til i hverdagen tit. Og så efterfølgende så komme ud i den helt streng symbolske måde at kunne benytte matematik på. I det kapitel, som jeg ser på her, der springer man over de mest konkrete ting, og
benytter sig nærmest udelukkende af det symbolske på nær en opgave, som tager det sproglige med. Det gør de ved at tage et historisk kig på matematik. Noget oldgræsk med en mand, der løber, og en skildpadde, som bevæger sig før, og hvordan man kan regne ud, hvornår manden han når skildpadden. Jamen, han løber hurtigere end den, og så kan man regne det ud, og det er en meget sproglig opgave, som alligevel antager, at man skal bruge en hel masse matematik. Det, der er sådan lidt specielt ved det, er, at den indgår i brøker og decimaltal, og det er egentlig ikke ret meget med brøker og decimaltal at gøre. Men den er i hvert fald i kapitlet, men det drejer sig mere om at kunne skrive en ligning. Så den er i hvert fald med, og der er en sproglig indgangsvinkel her, om end den virker rigtig svær, og ikke rigtig har noget med decimaltal at gøre. Det symbolske vil jeg vende tilbage til en opgave at se på tidligere, som er meget symbolsk, hvor den faktisk viser sådan en formel for, hvordan man kan omskrive en decimal til en brøk. Og hvis man har styr på det og får styr på det igennem det her eksempel, så er det helt sikkert rigtig, rigtig brugbart og vil kunne bruges i en eksamenssituation. Det tredje punkt, vi se på, det er det sproglige perspektiv. Vi har faktisk været lidt inde på det allerede i det tidligere punkt fra konkret til abstrakt. Men det sproglige perspektiv, der er puttet 4 punkter ind under, man kan se i forbindelse med det her kapitel i bogen. Man kan sige, at sprogligt lægger den op til dialog i klassen. Før mange af opgaverne bliver der sagt, at man kan snakke om, hvad man har lært tidligere, hvordan man vil nå frem til resultatet, hvorefter man regner, og hvor man så igen kan snakke om resultaterne. Så det er jo selvfølgelig en sproglig indgang til det, så man er sikker på, at eleverne har fået noget ud af det, og man kan se, hvor man skal slå ned hen, altså simpelthen ved at tale i klasseniveau. Der er en enkelt tekstopgave, så er jeg inde på, som har et stort sprogligt perspektiv, men som så ikke rigtig stemmer overens med de andre opgaver i kapitlet. Der er meget let mulighed for differentiering. Altså der er jo meget opgaveregning, det her det går ud på. Differentieringsmuligheden er næsten ikke eksisterende. Så jeg vil sige, at det er sådan noget, man kan gå ind og differentiere ved, vil netop være i den sidste tekstopgave, som er meget svær, som man måske vil kunne udelade, men vil kunne sætte nogle dygtige elever til at regne og så differentiere den vej. Og det er jo også super fint, at der er mulighed for at differentiere opad, men det ville være mere optimalt, hvis der var begge veje. Opgaverne er på nær den sidste opgave, som jeg vil personligt differentiere væk af de udelukkende abstrakte. Så igen, som vi var ved før, der er ikke nogen vej for det konkrete job til det abstrakte, men man starter direkte ved det abstrakte. Det sidste punkt, jeg er nået til, det er planlægningen. Hvordan man vil kunne bruge den her bog i sin planlægning, og hvordan man kunne bruge den i forbindelse med andre læremidler, eventuelt didaktisere nogle opgaver, bruge nogle idéer fra kapitlet og bogen her. Sige, at den jo umiddelbart vil være rig mulighed for i hvert fald at komplementere bogen med opgaver, som ligger længere tilbage på det her progressionslinje. Det vil jo være oplagt med emnet, og for eksempel at lave nogle lege eller spil, hvor man skal kunne se forskel på
decimaltal og brøker, og hvordan de ligger i forhold til hinanden, størrelsesmæssigt, eventuelt om det er de samme, og så videre. Man vil også kunne bruge nogle måske mere relevante eksempler end de oldgræske, hvis man vil helt ind og lave sådan noget om. Jeg synes, det vil være oplagt at lave nogle spil, eller et eller andet som i den stil, som man garanteret både kan finde derude, og man selv vil kunne lave hurtigt. Og så på den måde videreudvikle materialet. Ellers så vil jeg sige, at opgaverne vil også være oplagt, at det var nogle, man simpelthen, altså nogle regneopgaver, som eleverne kunne lave derhjemme, altså der ikke er den store, der bliver ikke gjort så meget brug af den egentlige undervisningssituation i det, så det ville være oplagt, at man kunne lave det hjemme, og så man vil kunne se på det i skolen, og så på den måde simpelthen bruge det som til at øve sig. Sådan ville det nok kunne bruges i ens planlægning. For at redidaktisere det, så ville man måske kunne, mange af stykkerne er jo bare ren regneopgaver. Man vil lynhurtigt kunne lave nogle med enten sværere eller lettere, simpelthen ved at sætte andre tal ind i opgaverne, hvis man synes, det var nødvendigt. Lige for at runde matematik i 9. af her, så vil jeg sige, at mine afsluttende tanker, i hvert fald på det her kapitel, er, at det bærer rigtig meget præg af, at det er en opsamling på noget, som eleverne allerede har haft tidligere, og at det er meget regneopgaver med meget lidt med meget lidt forklaring, og så godt som ingen linjer til hverdagen i opgaverne. Man kan selvfølgelig godt forstå, at man skal bruge tid på at øve sig og regne opgaver, men jeg tror ikke, at det ville være skadeligt, om man kunne sagtens finde på andre måder, som den at komme ind med nogle mere konkrete eksempler, som nok vil sidde bedre fast end simple regneopgaver. Hvis jeg skulle bruge det, eller hvis man skulle bruge det, så ville jeg tro, at det måske også kunne være fint at bruge lige op til en eksamen, hvis man havde en idé om, at der skulle ses mere på lige præcis den her type specifikke opgaver.